Ja, jeg vil så prøve at finde formlen for A, altså hængningskoefficienten, ud for to givne punkter i en lineær graf. Ja, og sætningen siger jo sådan her: A er lige med y2 minus y1, og så er det hele divideret med x2 minus x1. Og det vil jeg så prøve at bevise. Og først så kan man så se her, at y2, det må så være lige med a gange x2 plus b, og y1, det må være lige med a gange x1 plus b. Og så for at prøve at bevise det, så vil jeg så prøve at trække y1 fra y2. Så det gør sådan her: y2 minus y1 er lige med a gange x2 plus b, og det er så den der, og så vil jeg så trække y1 fra, og det er så a gange x1 plus b. Ja, og så for at komme videre, så er det næste step, det er så, at jeg vil prøve at hæve parentesen, og det gør så sådan her. Og så kan man se, så det er en minusparentes, så dem herinde, de ændrer så fortegn. Så det vil sige, at det eneste, der bliver lavet om her, det er b plus bliver så til, eller plus b bliver så til minus b. Så det giver a gange x2 plus b minus a gange x1 minus b. Yes, og så kan man jo se, at der står a gange x2 plus b minus a gange x1 minus b. Og når der står plus b og minus b, så må jeg jo godt udligne dem med hinanden. Det giver jo 0. Og så kan man se, at der står y2 minus y1. Det er så lige med a gange x2 minus a gange x1. Det vil så sige, at når a det vil så sige, at det er jo det samme led, der er her, a gange x2 minus a gange x1, det vil sige, at det giver det samme, så jeg kan godt bare sige, så jeg kan godt bare isolere a på den måde. Så y2 minus y1 er så lige med a gange x2 minus x1. Og så til sidst, så vil jeg så gerne have a til at stå alene. Og det jeg gør, det er så at dividere det der. Så den kommer til at hedde a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og så har jeg så bevist sætningen derop.